Jeg var 14 år gammel. Altså, jeg tror ikke, jeg gad ikke at lære at spille musik, men jeg vil gerne lære at spille Seven Nation Army på altså bassriffet. Bare på min fars gamle skruer her. Guitar. Ja. Jeg var ikke rigtig interesseret i at lære at spille instrumenter. Det var egentlig ikke det. Jeg havde ikke sådan det store behov for at skulle spille guitar. Jeg kunne godt lide at lave ting, så det kom bare meget naturligt, at det skulle jeg lige prøve. Og så spillede jeg hurtigt nogle andre sådan enkle ting. Og så begyndte jeg ret hurtigt at skrive noget selv på guitar, som jeg var mega skåret til at spille. Men så tror jeg bare, jeg blev helt forelsket i at være kreativ gennem et instrument. Så ja, sådan omkring de der 14 år. Mm. Ja. Jeg kan huske, vi mødte hinanden til en fest i 8. og 9. klasse og sådan noget. Mm. Vi voksede op tæt med hinanden på forskellige skoler og sådan noget. Jeg kan huske, hvor du også snakkede om, at du ligesom var startet op. Spillede guitar og sådan noget. Og der var jeg også, der spillede jeg selv og sådan, var kommet lidt i gang, så det var altid fedt at sådan møde nogen, hvor man sådan kunne snakke om andet end fodbold eller håndbold. Provinsinteresse, men det var sådan, det var at møde en anden musikant, ja. Det var ret vildt, eller sådan, wow. Man kunne føle sig som en som mammut nogle gange, sådan i provinsen der. Ja, jeg startede med at lære nogle Rage Against the Machine riffs, som min søster tog med hjem fra sin efterskole gik på. Så jeg bare lyttede dem af, så vi kan lade hjælpe min far til at... Han har spillet jazz og sådan noget. Primært til ligesom at... Okay, hvad gør jeg så herfra? Jeg kan ikke finde de her toner. Sådan, så til hjælpe ham lidt med det. Jeg spillede på hans gamle høfnerbass fra slut 50'erne og sådan noget. Så tror jeg egentlig selv, at jeg tænkte i gymnasiet sådan... Nej, jeg skal ikke gå i min fars fodspor. Nej. Jeg skal ikke det der musik, der er... Jeg skal nogle andre ting og sådan... Du skulle spille fodbold? Jeg skulle spille fodbold, ja. Det skulle jeg i gymnasiet. Nej. Gå i gymnasiet og drikke mig stiv. Mm. Er det lækkert? Ja. Smager god. Der spillede du meget musik? Jeg spillede rigtig meget musik i gymnasiet. Der var det sådan virkelig blevet en ting, jeg ikke kunne undvære overhovedet. Men og vi spillede, altså, vi havde forskellige klasser, men vi havde jo også musikundervisning og sådan noget. Mm. Men vi var først ved at blive sådan venner der. Der gik mange år, før vi ligesom... fandt hinanden musik, altså sådan vores fælles, altså at vi kunne spille hver vores instrument, altså at vi bare ikke kunne spille sammen. Det kan jeg bare huske, vi sad op i vores ven Emil, og så sådan, du kan jo egentlig spille bas, jeg kan jo egentlig spille guitar, jeg synger også lidt, og sådan, og Emil han kunne spille nogle keys, ja. Og så kunne måske styre nogle elektroniske trommer, sådan, hvorfor spiller vi egentlig ikke sammen? Og så gjorde vi det. Ja. Spillede vi Danmarks blødeste punkband, Blødkogt. For sjov, meget for sjovt. Ja. Og så fandt vi ud af, at vi kunne ikke lade være med at spille musik. Ja. Og så startede, sådan groft sagt, så startede Fugleflugten sådan et år efter, eller sådan noget. Ja, det startede med den sidste Blødkogt. Vi skrev teksterne sammen i øvelokalet på 5-10 minutter, eller sådan noget, hvor vi lige tog vores små pauser. Og det var egentlig bare for at hygge os rimelig meget, at drikke nogle bajer og sådan noget. Ja. Men jeg tror, at vi fik rimelig meget blod på tanden, og vores den tredje mand der på elektronstrummer og keys, han var sådan lidt, ej, det bliver sgu for seriøst, det bliver for meget for nu. Og der har vi lige skrevet et af de sidste numre, som var trukket meget i en anden retning. Blodbøn, tror jeg det faktisk, hvor vi også fik noget, sådan den der sådan, kernen om naturen, eller sådan, hvor vi ligesom fik musikken drejet hen på det. Der kom noget melankoli ind i det meget lallede lydbillede, som Blødkogt ellers var. Men det var også hele, altså Blødkogt startede ideen om, at jeg skulle synge på dansk. Det var bare så sjovt, så vi skal have punkband, så vi skal synge dansk, og helt sikkert. Så fandt jeg bare ud af, at jeg rent faktisk fandt mening i at skrive tekster på en helt anden måde, når det var dansk. Og så har jeg bare ikke rigtig set mig tilbage, altså med hensyn til hvad for et sprog, jeg skal sådan udtrykke mig igennem. Ja. Jeg tror, det er vigtigt, at vi fik skrevet den sidste sammen med Blødbøen. Ja. Ja, det startede på mange måder. Det overgangen til Fugleflugten. Det startede på mange måder Fugleflugten. Ja. Hvor vi så fik trommer og en anden guitar med. Ja. Udbygget lidt, så vi havde lidt flere. Mm. Nu siger jeg, at jeg var ikke engang i hele i starten, da jeg var ikke i København. Ude at rejse. Ja. Ude at turen. Men det er sådan, ja, men det er igen det pisse svært at sige, hvornår vi lige startede, for det er sådan lang, det var sådan en lang proces eller sådan det der med, at vi havde spillet det der ene band, og så kom Laurits og Mathias og spurgte mig, om jeg ikke ville starte noget. Jo, det kan vi godt have sådan noget, men vi skal i hvert fald have mulighed med, for det havde vi ligesom, det havde vi aftalt dengang vores gamle band i vasken. Vi startede noget seriøst.
Men så skulle du på udveksling. Ja, så gik det lige lidt tid for det, så skal jeg. Ja, jeg kunne huske, jeg var på udvekslingen, jeg rejste rundt i USA, tror jeg, på det tidspunkt, hvor Rasmus begyndte at sende nogle demoer fra det her nye projekt, jeg skulle høre om og sådan noget. Mm. Jeg gik rundt og tænkte, det er en ny retning det her, men det vil jeg fandme gerne være en del af. Mm. Jeg tydeligt husker hovedet og tænkte sådan, okay, hvornår skal jeg bestille den her? Jeg havde ikke nogen flyblad hjem. Mm. Okay, jeg finder en flyblad hjem. Mm. Jeg skal hjem på det tidspunkt snart, så jeg kommer med her. Men det er jo, det jeg synes er interessant, det er, det er jo ikke, for mig at se, så er det er jo et projekt på en eller anden måde, eller et band, det er jo, man har jo en eller anden identitet, til man ligesom begynder at udvikle på den, for os er den jo aldrig stabiliseret som sådan, for os er det noget, vi hele tiden skaber, eller noget, vi hele tiden, nye inspirationskilder, som vi tager ind, og vi arbejder meget med, at vi vil også gerne lave noget, der også er nyt, og noget, der giver noget til nogen, også det, ja, altså det her med, at inspirere og rykke ved folk. Mm. Det er jo også, at man ligesom ikke præsenterer noget, der allerede er blevet lavet. Og det er jo altid nyt at synge på dansk. På en måde, så kan man også godt tænke, okay, det er nemt. Jeg så forsang på Carbac North, hvor ude og tale, nu har ligesom, der har været et eller andet begivenhedens liv, hvor han er sådan, nu skal jeg begynde at synge på dansk. Som er sådan, så, ja, selvfølgelig, det er jo en del af vores kultur, vores identitet, at vi har vores sprog på den måde. Mm. Men det kommer naturligt til dig, efter du har lavet nogle elektroniske projekter og sådan noget, hvor du ikke har sunget på engelsk. Ja, der var ikke så meget sang, engelsk, når der var sådan prøvet at synge på engelsk, og faktisk ikke sådan rigtig særlig godt lide det. Jeg følte mig lidt distanceret. Eller ja. Sådan, det er sådan, jeg plejer med at sige, det er nemmere at sige, I love you, end det er at sige, jeg elsker dig. Altså, jeg føler bare, at det har en anden... det kan bare gøre mere ondt, eller det kan være sværere nogle gange at få sådan nogle ord ud over læberne. Sådan, mange, når de siger undskyld, så siger de sorry, fordi det er nogle gange lidt nemmere at sige sorry, end at sige undskyld. Så der er sådan en helt anden sådan modersmål, der er sådan en helt anden kraft i de her ord. Det kan jeg slet ikke undvære, når jeg skriver tekster. Ja. Men du har været lidt primus motor, eller sådan, du har også i starten også kommet med nogle demoer. Mm. Skrev nogle sange også ret meget færdigt og sådan noget. Mm. Og det er vores første EP, Aftenpakstjerne, det var da sådan rimelig færdigt skrevet. Ja. Meget var det ikke det? Både. Det er jo mange øvere også, altså, ja. Der har været med, hvor vi har skrevet det helt færdigt fælles fællesskab. Det er i hvert fald vigtigt for mig, at sige. Mm. Det er ikke kun fra min computer. Ja. Det er mega forskelligt, med, hvornår magi opstår i det her projekt her, føler jeg. Fordi nogle gange så føler jeg, at jeg har det allermest optur, lige det, jeg finder på et eller andet hjemme på mit værelse og sådan noget. Men andre gange skal jeg lige vende mig til det, jeg har skrevet, eller skal jeg lære det at kende, og så er det måske først igennem, netop at vi står og øver det, eller sådan noget. Ja, ja. Og, eller vi får et gennembrud med et eller andet, vi finder ud af den her overgang på, hvad federe, hvis jeg gjorde det her, eller sådan, så bliver nummeret helt nyt for en, bare fordi man har sådan en lille bitte ting i det. Ja. Sådan, nu er det perfekt, det her, den her overgang, eller sådan. På den måde er vi sådan mega detalje nørder, ja, ja, ja. Jeg bruger rigtig lang tid på, og det giver de der små sejre der, så det er nemmere at få dem altså, i en live sammenhæng også. Jeg tror, jeg tænker meget, at magien opstår i soveværelset, eller sangen, altså i julelokalet. Ja. At der, hvor man virkelig kan mærke, at den... Jeg tænker tit, at jeg vurderer sangene efter, om de har en sjæl, eller hvilken nerve, der ligesom er. Hvis jeg føler, at der kan være en eller anden nerve, så kan jeg begynde at arbejde med den også. Hvis der kommer et udkast, hvis der er en, der har skrevet et riff eller sådan noget, hvor jeg har svært ved sådan at... Det første møde med sangen, det er mega vigtigt for mig. Mm. I at kunne vurdere, er det noget, der skal sådan arbejdes videre med, og hvordan kan man arbejde videre med det? Hvad fortæller den til mig, den her sang? Så hvis Rasmus for eksempel kommer ned med et par guitar riffs, måske et færdigt temastykke eller sådan noget, så er det meget at høre det temastykke der, hvad vender sig ud over en cigaret måske, snakker om, hvad har du tænkt med det her, hvad har jeg tænkt, hvad giver det mig, hvor vil jeg gerne have, den her sang skal hen. Og så er det virkelig ikke at være bange for at begå en masse fejl, eller sådan acceptere, okay, den her udgave, vi fik lavet i aften her, måske vi bruger 4 timer i det lokale, det er ikke den færdige, men så har vi prøvet alle mulige muligheder af. Ja. Så gå tilbage igen, få det friske syn, det her, som du også sagde, at man kan komme lidt væk fra det.
Og tit og ofte, tilbage til det igen. Tit og ofte, så dræber vi bare, altså vi dræber en masse darlings hele tiden. Vores, jeg tror roligt, man kan sige, vores mest populære nummer, alt der glimter, det har vi kasseret tre gange. Eller sådan. Ja, ja, ja. For det første, så følte vi lige helt... Og så op det med at blive blodkogt. Vi spillede det ikke særlig godt, og det var faktisk, det var startet i blodkogt, det nummer. Ja, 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 ja. Det er så gammelt nummer, der blev skrevet om 5 gange, føler jeg. Ja, ja. Men det var først igennem publikum, at jeg lærte at holde af det. Mm. Det var først i kraft af, at andre sagde, det er fandme et godt nummer, det rørte mig, siger folk. Så jeg sådan, nå, gør det. Jamen, så kan jeg også godt lide det lidt bedre nu, tror jeg. Eller sådan, det er meget mærkeligt. Og så kommer energien, eller med magien, meget sent med det nummer, på den måde, igennem hvordan andre ligesom sådan har en stor glæde ved det. Ja, ja. Ja, det betyder helt sikkert noget, at man får folks respons på, på det. Så prøver vi lige at spille lidt bedre og sige sådan, det kan ikke passe, vi kan få det til at fungere. Vi kunne ikke rigtig få det til at fungere. Jeg husker, vi spillede det ret dårligt. Det husker jeg ikke så godt. Og det var der måske... Det kan også være... Slag eller fikitør. Det kan spille bare mig. Ja. Ej, jeg kan godt huske, vi kørte rundt i det i starten. Ja, vi ændrede meget outroen og sådan noget. Ja, ja. For ligesom, at det skulle give mening. Ja. Men den, ja, altså, den største optur for mig er stadig det øvelokale der, når vi ligesom får formet noget, som vi ved giver ekstremt stor mening for os. Og der tror jeg også, at vi efterhånden efter indspillet anden EP her, er blevet lidt mere skråsikre, og sådan, hvis det giver mening for os på den her måde her, at vi kender folks respons, så rammer det også nogen. Altså, så giver det også mening for nogle folk derude. Det tror jeg også, altså, jeg er i hvert fald selv blevet mere sikker på, at det fungerer. De ting, som vi skriver. Hvad siger du til det? Jo. Det er altså, nogle gange, så synes jeg, at vi bliver... Altså, det handler også noget om det, når vi ved, at publikum vil hellere have, at vi synger det her omkvæd en gang mere. Men så nogle gange, så vil vi også bare stedet sige, at det gør vi ikke. Vi slutter bare sangen her, eller vi laver den her mærkelige break. Eller, fordi det skal også netop det der med, at det skal ikke altid være en lignende... Altså, det skal ikke altid bare være for the pleasure, eller sådan, at bygge sådan et nummer op. Det var også det, vi snakkede om tidligere. Vi snakkede om at udfordre ideen om, hvordan et nummer er bygget, og altså formen på et nummer, hvordan det er bygget op. At man mere at lave et landskab af forskellige stykker, og sådan noget, end at altid bare gå efter den klassiske popform, og som bare er fucking nemmere. Altså, man kan altid bare skrive efter bogen, jo. Men det føler jeg er kæmpe, det der syndrom, med det der benspænd generelt, at jeg skal prøve at undgå den der popform. Der må være en lige så fin måde at fortælle den her melodi på. Ja, ja. Som måske udfordrer øret lidt mere, fordi man ikke følger de der helt faste regler, som man hører i radioen altid. Men jeg tror også efterhånden, efter vi har spillet på den gode side af 25 koncerter eller sådan noget, mere måske nu efterhånden, at jeg tager ved lære, hvad betyder det at spille et live set? Der er det fint for mig, hvis der er nogle sange, der har en popform, så længe der ligesom er det er sammensmeltet på en eller anden måde, at man kan trække noget energi ud af nogle numre, man kan give noget energi tilbage, man skal ligesom at skrive en lidt længere stykke tekst, at der skal ligesom være lidt forskellige elementer for, at de elementer, som man gerne vil have, skal fremstå super klart. Fordi hvis der bare er smæk på fra første øjeblik, så bliver det sådan langt, så bliver man ikke sådan... Jeg har snakket med nogle andre venner, der spiller musik, og som de gerne vil spille band, hvor de gerne vil smække folk bagover. Men det er man ligesom nødt til at gøre få gange. Du kan ikke blive med at smække folk bagover med deres musik. At man skal tænke over, hvilke numre, der sådan, laver den bedste fortælling. Også, altså bygge koncerten op som en et landskab. Ja. Et landskab. Skide landskab. Jeg ved ikke lige, hvad jeg kom frem til.